Uautoriseret indtrængen. Episode 14. Uautoriseret indtrængen. Angiv arbejdslicens og ordre. Det var den trebenede robot, der skrattede. Robopisse McFargo her. Arbejdslicens A101C671. Jeg følger et signal fra nede af borekammer. Men undskyld, jeg spørger. Hvor er jeg? Og hvem er I? Arbejdslicens A101C671 er en aktiv licens. Sagde en anden robot på lavfødder og paraboler, der lignede ører. Udbrød de fire sidste robotter og vendte deres sanseapparater mod ham. Du er faktisk brugervise, sagde den trebenede robot. Jeg er ZX81, en endnu fuld operationel kontrolenhed, og dette er protokolrobotten Gamma Atypi Matrix 200. ZX81 pegede på lavhjulsrobotten med parabolører. Goddag, svarede Rocco, der ikke lige anede, hvad han skulle sige. Du befinder dig i Utyr, et hjem for gamle robotter, som mennesker ikke mener kan anvendes mere. Vi har indrettet os i de gamle genbrugshandler og tillader kun adgang gennem indgangshandler. Adgang gennem loftet er højst ureglementeret. Det var et uheld, svarede Rocco og så sig omkring. Han var ikke ligefrem oplyst, men der var flere lyskilder, der afslørede genbrugshallen, som han huskede fra sin tid som borebisse, selvom den var kraftigt ombygget. Jeg vidste ikke, at man havde lavet et sted for gamle robotter. Helt ærligt troede jeg, at man skilte dem mad og brugte dem som reservedele. Lød det fra de fire robotter, der ventede deres sanseapparater mod ZX81, som om de ventede på hans svar. Reparationsenhed U52, udbrød Rocco. Det var den mandeteknologiske enhed, der styrede hele genbrugshandlen. Det er korrekt, svarede ZX81. Genbrugshandlen blev nedlagt for 3 år siden. Men reparationsenhed U52 sendte et hemmeligt signal til alle robotter i byen og fortalte dem om Utium, hvor de kunne søge hen, når deres tid var ved at komme. Vi er 99 robotter i dag. Nu kom der flere robotter til, men det var reparationsmaskiner, der begyndte at reparere det ødelagte loft. ZX81 bad Rocco følge med, så de kunne snakke i fred for reparationsmaskinernes larm. Hvad laver I så hernede? Spurgte Rocco, mens han fulgte ZX81 og de 5 andre robotter. Vi opsamler og udvikler viden, alt sammen til formål at forsvare teknologisk. Men vi har jo militæret, sagde Rocco. Militæret er en uundværlig del af teknologisk forsvar, svarede ZX81. Men militæret kan ikke alt, og de ved ikke alt. Fortæl mig igen om det nødsignal, du følger. De forlod den store genbrugshal og kom ned i gangene, der førte rundt mellem de mindre værksteder, laboratorier og lagerrum. Han havde været her et utal af gange, og selvom alt så meget anderledes ud, kunne han genkende det meste. Jeg opsnappede et nødsignal fra nede af borekamp. Der sidder en borebisse fast dernede. ZX81 stoppede op foran en dør og vendte sig mod Rocco. Det signal opdagede vi allerede for 3 år siden. For 3 år siden, udbrød Rocco. Ja, og vi har naturligvis undersøgt det. Men der er ingen spor, hverken elektricitet, energi, biologisk liv eller andet. Signalet må være en fejl i systemet. Har I været nede at se efter? Jeg har jo lige fortalt dig, at der er ingen spor af hverken elektricitet, energi, biologisk liv eller andet. Det ville være ressourcespil at gå videre med den sag. Det lyder godt nok underligt, men jeg kan ikke bare lade det ligge. Hvis der er en chance for, at der ligger en borebilse fast i sted, så bliver jeg nødt til at undersøge det. Ja, svarede ZX81 lidt forbeholdent. Det er netop det, vi skal have afgjort her. Så åbnede den døren og viste Rocco ind i genbrugskontrollen. Det var her genbrugsgasterne i sin tid styrede hele genbrugskomplekset. Han havde været her før, men kendte ikke videre til reparationsenhed U52. Eftersom du er ankommet uautoriseret, skal det videre forløb angående dig afgøres af reparationsenhed U52. Vi bruger ikke stole og har derfor omdannet alle stole i Otium til ressourcer. Jeg er bange for, at du må stå op under samtalen. Hvad mener du med mit videre forløb, spurgte Rocco bekymret. Hvad der skal ske med dig nu? Svarede ZX81 og tændte kommunikationspanelet på kontrolpult. Det summede et øjeblik, en højtaler hylede, og så lød en stemme. Vi er bekendt med din uautoriserede adgang. Vi er bekendt med din påstand om, at det var et uheld. Nærmere undersøgelser har bekræftet din påstand. Konstruktionen brød sammen over genbrugshallen. Otium beslutter derfor ikke at foretage videre. Arbejdslicens A101C671 kan fortsætte. Rocco stod klar til at forsvare sig, men nu anede han ikke, hvad han skulle sige eller gøre. Han så på ZX81. Du er frikendt og kan dermed fortsætte din færd, forklarede den trebenede robot. Jeg vil føre dig til udgangen. Jo, tak. Men Rocco tænkte sig om. Der er faktisk noget, jeg gerne vil spørge om. Har du tid? Jeg er på vej ned for at få et oliebad i oliepytterne. Hvis du går med, står jeg gerne til behjælpelighed. Det er jo det, vi robotter er til for.
De passerede mange robotter på vejen, men de fleste var funktionelle enheder, der kun havde meget simple former for kommunikation. Jeg leder ikke kun efter nødsignalet. Faktisk er jeg hernede for at finde den gamle superkompressor. Ved du, om den stadig findes? Superkompressoren ligger inden for den lukkede biosektor. Der kommer ingen mennesker. Godt. Så stedet er øde? Nej, der bor et folk. Det var de overlevende blandt skraldkasterne, der slog sig ned der. De var så ødelagt af bioaktiviteten, at de mistede deres hår, blev blege og blev selvlysende. De er ikke mennesker længere. Nu lever de af den selvlysende biosov, som de kontinuerligt selv producerer gennem ritualer. Ritualer? Hvilke ritualer? Vi robotter har kun ringe forståelse for det åndelige, så det kan jeg ikke hjælpe dig med. Men måske der er en anden robot, du kan tale med. Hvilken? Vi er så heldige, at vi har en yderst sjældent manatronisk scanningsenhed blandt os. Det er en paranienhed. Den er fremstillet til at scanne og identificere maneaktivitet. Vi kalder den spiritisten. Vil du vise mig hen til den, spurgte Rocco. Var det ikke det, du sagde, robotter var til for? Det kunne ZX81 ikke benægte og ændrede retning. Spiritisten arbejder i det, vi kalder yderscanning. Det er vores informationstjeneste, der holder øje med sumpen omkring os. Sidder I hernede og scanner dysterdalene? Samarbejder I med militæret? Vi ville gerne, og vi har bestemt også sendt mange advarsler til dem. Men vores koder afvises, og vi har desværre ikke enheder, der er gode nok til at knække koderne. Vil det sige, at I laver en masse arbejde til ingen verdens nytte? Ingen verdens nytte? Det må jeg nok sige. Hvad ved du egentlig om det? Vi udfører et vigtigt arbejde, både for os robotter og for Teknopolis i helhed. At man ikke vil bruge vores ressourcer grundet den biologiske foragt for alder, det er ikke vores skyld. Undskyld, svarede Rocco. Det var ikke for at fornærme nogen. Heldigvis er vi robotter, svarede ZX81 gnavnt. Vi lider ikke af irrationelle følelser. De fulgte gennem de rungende gange og kom til nye områder med underlige lyde bag lukkede døre. ZX81 stoppede op og bankede på en af dørene og ventede til den gik op. Indenfor stod en stor maskine med radio, frekvenssøger og manateknologisk radar. Er det spiritisten? Spurgte Rocco og pegede på kontrolpulten. Nej, det er bare scanningsapparatet. Spiritisten står derhenne. Rocco stirrede i den retning, ZX81 pegede og fik øje på en humanoid skikkelse af legeret metal. Den var rustbrun og spinkel i sin konstruktion. Dens øjne lyste som svage lygter. Dens hænder var med fingre, og den havde en højtaler, hvor munden ville være på et menneske. Jeg vil sige at komme til oliepytterne. Mine led trænger virkelig til det. Mange tak for hjælpen, svarede Rocco, og trådte hen mod den humanoide robot. Mit navn er Rocco McFargo, sagde han og rakte hånden frem. Måske de kan hjælpe mig.